Så vi arbejder lidt videre på det. Som sagt, igen en test, der vi kører her. Intet officielt ude. And one spil Phantom Bradley Jr., som virkelig er ankommet til spændbommen med det her, må du sige. Ja, det er rigtig. Oj, så du det der! Så du det der, Nikolaj! Ja, der var snak om ESPN, men vi valgte simpelthen at sige nej, der er større ting undervejs med basket igen. Phantom Bradley Jr., er du sindssyg? Kaninhulen går i ekstase. Er du syg nu? Oj, ja. Er du syg nogle highlights, vi har fået fra ham? Det er jo fuldstændig sindssygt. Ja. Ja. Det er det. Yes, den ser kendt. Oh ja, et dunk! Phantom Bradley Jr. Thank you.